Hej, mit navn er Peter Søndergaard ved Realer Trade Danmark, og det her er en lidt længere aktieanalysevideo, hvor vi vil gå lidt i dybden med nogle semiconductor-aktier, blandt andet dem, jeg skrev blog om sidste weekend. Og så tager vi alle de aktier med, som medlemmerne af Realer Trading også spurgte om. Så det her, det er i realiteten den video, som medlemmerne de får hver eneste uge, to gange om ugen. Vi skal se på swing trades. Det er jo det, vi laver ved Realer Trading Danmark primært. Så vi kigger altså på handler, hvor vi er inde i nogle få dage, nogle få uger, og i øjeblikket er det meget sjældent over flere måneder. Vi bruger kun den tekniske analyse til at finde ud af, om vi skal ind og ud af aktierne, og de kursmål, der måtte blive sat, altså der, hvor vi tager profit, vores profit taker, jamen det er også alene ud fra den tekniske analyse, så der er ikke nogen udregninger på price earnings og alt muligt andet, der ligger bag det. Det er alene, hvad siger den tekniske analyse. Og husk på, at det, jeg siger her, også når jeg kommer til den personlige swing trade, så er det ikke en anbefaling om at købe noget som helst, så er det bare de trades, jeg ser, der er på de her aktier, og den personlige swing trade, det er så den bedste af de trades, som jeg ser derude. Og det er så den, som jeg personligt tager. Så om du tager den, det er op til dig selv. Det er dine penge. Det er dit ansvar. Okay, inden vi går i gang, så kan vi jo se, at jeg har... den helt forkerte tid herovre, der har jeg skrevet noget på skærmen. Så det er lidt en huske til jer derude. I morgen, så husk mentorgruppen, der mødes vi som altid klokken 8. Og det glæder jeg mig super meget til. På tirsdag, der har vi vores månedlige backtrading. Det glæder jeg mig også mega meget til. Der skal vi ind og lige vride en aktie eller to med nogle forskellige strategier. Og så på onsdag, der har Henrik Smyt og live aktieanalyse. Det glæder jeg mig til. Så kan jeg læne mig lidt tilbage og se, hvad han laver. Og så husk på, at næste mandag, den 19. der kommer Jeremy Newsom fra USA og giver os lidt en roundup på året, ser året igennem, hvad lærte han af året, og hvad forventer han til næste år. Det glæder jeg mig mega meget til. Det er rigtig godt. Han er jo founder af Realer Trading USA, og har drevet det her de sidste 8 år, og er mega succesfuld trader. Så både jer, der er medlemmer, og jer, der ikke er medlemmer, hvis I har en time der næste mandag, så gå over, og så kom over og melder til inde på vores hjemmeside, og så kom og se Jeremy. Han er ikke bare en god trader, men han er også rigtig god til at kommunikere. Så det bliver rigtig godt. Nå, vi er jo ikke kommet for at danse. Vi er kommet her for at se på aktier, og det er jo det, vi skal. Det er en lidt længere liste, så sæt dig ned, tag en kop kaffe, og så tager vi det igennem. Nu vil jeg lige finde mine briller, de ligger herude og sidder, og så går vi altså i gang. Vi starter her som altid med S&P ETF'en SPY, og det gør vi jo, fordi det er de 500 største virksomheder i USA, og derfor virker det som en fin målepind for det amerikanske marked. I dag der ser vi jo både på danske og på amerikanske aktier, og vi handler primært på det amerikanske marked ved Realer Trading, fordi at der er mere bevægelse i aktierne. Velvidende, at i øjeblikket, der går det danske marked faktisk en lille smule bedre end det amerikanske, men det ser vi på lige om lidt, når vi kommer dertil. SPY har været op og sætte top nu 3 gange, og har rendt hovedet mod den her resistance, og har retestet derfra. Det kommer jo ikke bag på nogen af os. Det, som jeg synes er særlig interessant, når nu vi zoomer ind her, vi er på en dagsvisning her, der kan vi se heroppe i øverste højre hjørne. Vi er i gang, jeg har lavet en hel masse videoer om, hvordan du indstiller TradingView, og det kommer her i løbet af de nye år. Jeg zoomer ind her, og hvis du undrer dig over den blå streg her, så er det en indikator, det er en husker til mig selv, at Jerome Powell, han kommer ud med de nye tal for rentestigning og alt muligt andet i deres kamp mod inflationen. De kommer på torsdag, og jeg tror, at markedet det bare kommer til at ligge, ligesom jeg egentlig har indgivet her, bare chok rundt indtil på torsdag. Og på torsdag, der kan alt ske. Så jeg vil være ude af alle handler på torsdag, og så vil jeg bare trække vejret, og så tager vi den derfra. Vi ved, at Jerome Powell, han virkelig kan rode rundt på markedet. Vi kan se her, talte Jerome Powell, og her talte Jerome Powell, og alle de gange, hvor du har et langt lys, her talte Jerome Powell, her talte Jerome Powell, og han kan virkelig splitte tingene ad. Fordi at markedet er så overhysterisk, og vi skrev lidt om det ude på Slack i går, det med, at det her er et normalt marked, og det er det ikke. Altså hvis vi kigger tilbage, så plejer markedet ikke at være så opmærksom på og reagerende på alle de tal, der kommer ud fra Nationalbanken eller Fed og alle mulige andre steder. Markedet plejer at være fuldstændig ligeglad.
Men vi har nu været i et, vi har haft et rigtig hårdt år, et helt år, hvor vi har kørt ned. Vi har haft nogle enkelte ture op, men i bund og grund, så er vi solgt længere og længere ned. Aktionærerne er hyper følsomme over for enhver nyhed, der kan pege den ene eller anden retning, og så bliver der købt og solgt. Så vi skal huske på, at det kan godt være, at vi køber aktier i virksomheder, men det er altså os som aktionærer, som bestemmer prisen på aktierne. Og hvis aktionærerne, det vil sige alle de andre, ikke der er mig, de er hyper følsomme over for, hvad Jerome Powell og alle mulige andre, de siger derude, jamen så ryger aktierne op og ned. Derfor så er det problematisk at være investor. Det kan godt være svært at være swing trader, hvis du handler på en timeslys, som vi har her. Det er en lille smule nemmere på dagslys, som vi plejer at gøre, det vi gør i dag. Og det tager jeg med at gøre, når vi er inde på daytrading, og vi er inde på 5-minutters lys. Fordi så kan vi nemlig udnytte de bevægelser, vi har, sådan en dag som den her, den 30. november, hvor der virkelig var knald på, at der kan man lave nogle gode penge. Nå, nok om det. Så næste uge, den 15. december, der er jeg limet til skærmen. Okay, hvad er det, vi ser? Vi var oppe, som jeg sagde lige før, oppe at ramme den her resistance, som jeg havde tegnet ned over det sidste par toppe, og den reagerede den på. Derudover så ligger vi også lige ved 200 MA, så vi havde en double resistance overhovedet på os. Jeg forventede jo sidste uge, vi kan jo se den her streg, der er her, jeg havde lidt forventet, at vi egentlig bare skulle fortsætte opad, fordi vi ville have en stærk bulltrend, men den respekterede altså de her resistance-linjer fuldstændig som den skulle, og har solgt af. Og der er selvfølgelig også forstærket af Jerome Powell og alle mulige andre, der har sagt ord, både med arbejdsløshedstal og alt muligt her i løbet af ugen, der har gjort, at tingene vælter ned. Og husk på, der er ingen rationalitet i markedet. Det her, det er rene følelser, vi har gang med i øjeblikket. Vi ligger på spare nede ved 100 MA, og der har vi ligget i 4 dage i rap nu. Vi kan se, at vi landede hernede i tirsdags, og så har vi bare ligget og moslet rundt hernede de sidste par dage. Og helt ærligt, jeg tror, vi kommer til at ligge her og mosle rundt indtil på torsdag. Og så sker der noget på torsdag. Enten så får vi den her tur op her, og så kører vi op, og så skal vi op og interagere med den her en gang til, eller også så vælter vi ned. Og den her vælten tur ned, så regner jeg med, så bliver det sådan en tur som det her. Vi mangler stadigvæk det, som jeg kalder den absolutte kapitulation, hvor markedet siger, okay, så kan det også bare være lige meget, så sælger vi det hele. Og når den absolutte kapitulation kommer, så får vi en uge, vi får måske 2 uger, hvor det bare træls. Og så begynder det højst sandsynligt at være fint igen. Vi skal forvente, når vi vender efter den naturlige kapitulation, så har vi en periode, det kunne godt være et par måneder, hvor vi bare ligger og samler styrker nede i bunden, sådan en accumulation-fase. Hvis vi kommer til en, så skal jeg nok vise det. Men det forventer jeg lidt, det vil ske. Jeg tror ikke, vi bottom ud herfra, og vi er færdige. Der er masser af ting, der gør, at det stadigvæk vil være hårdt på aktiemarkedet. Når det er sagt, så er der tradition for, at aktiemarkedet vender før resten af verden derude. Så det skal vi også være ops på. Spændende nok. Okay, vi hopper videre til QQQ, vores Nasdaq ETF, og vi ligger også her omkring en supportlinje hernede omkring 280. Vi støtter mod hovedet mod 100 MA, og her kan vi se forskellen på SPY og på Qs. SPY har interageret med den her resistance og 200 MA, og ligger nu og har support i 100 MA, hvorimod Qs har resistance i 100 MA og 200 MA. Så den er ikke helt så stærk. Det er teknologiaktierne, og det kan vi også se, at teknologiaktierne har faktisk haft det lidt hårdere end mange andre aktier her på et set. Så når jeg kommer ned og kigger på Coca-Cola, Caterpillar og McDonald's osv., kan man se, at de faktisk klarer sig bedre end de semiconductor-aktier, vi skal se på lige om lidt. Nå, vi ligger også her og venter på det her lavere. Det er en stærk support, vi ligger i her. Vi kan tegne den hele vejen hen. Vi kan se toppene her, bundene herovre. Altså, hvis ikke den skulle stoppe her, hvor skulle den så stoppe? Det her, det er her, hvor den skulle ligge og slikke sår. Så det bliver spændende at se, hvad der kommer til at ske. Den ligger mest inde imellem 100 og 100 MA og så den her supportlinje. Vi hopper lige hurtigt ganske kort videre og kigger på VIX. VIX er vores volatility index. Og nu zoomer vi lige lidt ganske kort ud. Vi kan se, at vi i bunden af en kurve, og den har faktisk lavet en double bottom. Det godt kunne pege på, at den skal opad. Teknisk analyse virker også på VIX'en. Og VIX'en, det er en balance mellem, hvor mange puts og calls er der solgt. Og der den ser ud til at være ok. Den ligger normalt nede i en 12-13 stykker. Normaltonen er helt hernede. Så vi er pænt højt oppe i år.
Så det bliver spændende at se, om ikke vi skal vende her. Det vil undre mig lidt, hvis ikke det her, vi skulle op ad igen. Og det vil sige, at markedet skal ned ad igen. Vi ser. Vi kigger på tyske marked DAX. Og den havde faktisk en fin dag. I fredags har haft nogle 4 dage, hvor vi har solgt af. Jeg spåede i onsdags, at vi skulle ned til den top, vi har herovre lige hen over hovedet på mig. Den linje her, som jo passer, altså, så det er ned til den her support her. Det ser ikke helt ud til det. Det kan godt være, at vi vender her allerede. Nu får vi se. Det tyske marked har været stærkt, og så er det bare en let lille distribution fase, vi har, og så kan vi fortsætte opad. Nu ser vi, hvad det bliver til. Det kan også bare være, at jeg siger, ned ad næste uge. Så det må vi følge med i, hvad nyhederne vil bringe og alt muligt andet. Umiddelbart stærkt tysk marked, der ligger ved en kraftig resistance zone heroppe nordpå. Det danske marked OMX25 havde også en rigtig fin dag i fredags. Vi har jo et marked, der har haft knald på her siden oktober, og det er jo en fornøjelse. Vi lukkede over den her 1700 linjen her, ikke også? Kraftigt i mandags, undskyld, i går, og ligger nu i en lille support zone, undskyld, resistance zone, som er skabt på bunden herover også. Jeg kunne sagtens se, at vi fortsætter opad på det danske marked. Det er der forhøjet sandsynlighed for. Så derfor så er det jo derfor, at det danske marked er bare en lille smule mere attraktivt at trade, end det amerikanske er i øjeblikket. Det er jo sådan, det er. Nu gennemgår vi de trades, vi er i. Først, vi starter med Tesla, hvor vi på grummeste vis blev stoppet ud i går, og det var jo totalt uretfærdigt. Vi nåede lige at komme ind fra morgenstunden af i torsdags, var oppe en del, og så... Så det her, det var en fin short handle, hvor jeg tænkte, vi skulle bare ned til 200 MA på ugen, der ligger hernede, altså lige viste det. Den ligger hernede og være den sidste sådan rigtige support under os, og der tænkte jeg, der skal vi lige ned til det her 24-tal, det er en karakter, den sletter vi lige. Men det kom vi ikke den her gang. Tesla er ellers en, som vi holder øje med ret tit. Jeg holder øje med den hver eneste dag. Her har vi på en daglig visning, vi er en bear trend, og det her, det kan godt bare være en retest. Der kom nogle gode nyheder ud fra Tesla i går, så vidt jeg husker. Jeg kan faktisk ikke huske, at der er det også egentlig ligegyldigt. Vi har noget, der godt kan ligne en dobbelt bund her, kommer op, og skal vi ned og reteste den, og så ser vi, om vi skal længere op. Det vil undre mig meget, om vi kommer over den top her på 195. Det tror jeg ikke på, vi gør. Vi er faldende toppe, men vi har til gengæld også stigende bund. Så det er lidt spændende at se, hvad der kommer til at ske. Jeg tror, vi skal længere ned, og det kan godt, være her, hvor vi bare formerer en bund her på Tesla og glor lidt. En super god aktie at trade. Det har jeg både daytrading og swingtrading stor glæde af. Men vi tabte altså en R på den her. Vi nåede faktisk ikke, at der var flyttet stop loss på den. Så bæve bussemand ude af den. Væk med den. Så skal vi se på en ny trade på den. Jeg tror, vi skal lige vente et øjeblik. Vi ligger i en support her på baggrund af de bunde, vi har herovre. Det kunne godt ligne som om, at vi har en eller anden form for dobbelt top herover. Vi ligger ved 100 MA her på en times, så det kunne godt være her, den brød ned. Og så var det jo selvfølgelig her, vi skal shorte den. Lad os lige se ud på den, så kunne man jo faktisk godt, hvis vi antager den tilgang til det, så ville en god short her. Nu tegner vi lige lidt på her, bare for the fun of it. Så vil jeg lægge mit stop loss heroppe ret højt faktisk til at starte på, og så min profit taker igen nede ved 200 med, der kan vi altså godt komme ned, og det er også under den bund her. Det her, det giver ikke engang 1-1 risk ratio, eller hedder det risk reward, så hvis vi nu trækker den lidt ned og siger, okay, jeg ser toppen heroppe, men man kan trække den en lille smule ned, så kunne vi trække den her, der er kun en enkelt her, og fordi det er så lidt, at vi skal, så vil jeg nok springe over den her trade på mandag. Jeg holder øje med den, begynder vi at bruge ned, så ser vi, om vi kan komme ind på en daytrade-agtig. Den næste aktie, vi er i, det er NKT, og den er vi oppe på, det er jo dejligt, den kom vi ind på her torsdag morgen, med et dybt fald, og så en ordentlig tur op, og vi laver selvfølgelig en S-køb her på toppen, vi skal lave en S-køb lige her, vi kan se det. Nu prøver jeg lige at zoome lidt ud her, så vi lige stander os overblik. Så det er jo i sig selv en fornøjelse. Vi kan se, at vi har de her faldende toppe ned. Det var Mogens, der havde fulgt den her,
og spurgte, om ikke vi skulle prøve at trade den. Og vi købte den her by the blue line, altså det er 100 MA. Vi kan se, at motoren har sagt, hør nu her, den er nede mega mange gange, og så bouncer den af the blue line, 100 MA. Og derudover så vi, det var en pinder pattern, tænker vi, hvorfor ikke? Så det, jeg godt kunne forestille mig, der sker med NKT næste uge, er, at nu har den akkumuleret sig nok, og så skal den ellers bare opad. Det er lidt det, som jeg godt kunne tænke mig. Jeg sidder lige nu og kigger på, om der er noget med noget volumen her, der den kører bare lige ud og er og kedelig. Så, vi skal have flyttet noget stop loss på NKT, så det gør vi lige med det samme. Og egentlig så gør vi det for hver 6. lyst, men vi fik noget ikke at gøre det i går. Så derfor så kan vi sige, at vi har 6 lys her, så flytter vi 20% op. Det er halvdelen der, så det er vel cirka der. Og så rykker vi den faktisk lige en gang til, til nuværende, og det er her omkring. Så har vi for 2 dage, og så er vi på 50% der. Så vi kan kun tabe et halvt R på den her. Det er jo i sig selv en fornøjelse, når vi er kommet så langt op allerede. Jeg tror på, at vi fortsætter videre opad her på NKT. Godt, Mogens. Godt spottet. Lad os håbe, at den bare fortsætter op, og at det ikke bliver sådan noget pjat her. Godt, vi går videre og kigger lidt på vores position trade, som vi lige præcis er kommet af her på Barrick Gold Corporation. Det var Flemming, som havde påpeget den, og det ser rigtig fint ud. Vi går lige herud på en dagsvisning også. Det her, det er en position trade, og vores tanke bag er, at nu skal vi ind i den her. Og hvis skulle den tager den her tur op, som der er meget, der kunne pege på, den skulle have sådan en tur op, når den ligger og akkumulerer et stykke tid. Det var lidt det her, vi håber lidt på. Så ser vi, om vi kan akkumulere. Der er et R her. Når vi kommer herop, så kan vi købe for endnu et R, og så kan vi se, hvor langt vi kan drive den her opad, hvis den virkelig får en ordentlig tur op, som vi har fået herovre. Hvis ikke den gør, jamen så tager vi også profit, når den begynder at vende køre moving stop loss. Vi er klar på at være inde i den her i nogle måneder. Så det bliver super spændende. Vi er kun lige været inde her i går, så vi flytter ikke vores stop loss på den her endnu. Så spændende. Den her, den følger vi selvfølgelig på en dagsvisning og ikke på en timesvisning, fordi det er en position trade. Godt, vi går videre og kigger på de aktier, I har spurgt om. Der er en 25 stykker eller sådan noget, jeg har ikke talt dem. Og vi starter med en klassiker, Torm her, som vi kiggede på i onsdags. Og blev enige om, jeg tror jeg blev enig om, selvom jeg lige ville vente lidt, men man kunne tage den her. Og igen, jeg skulle jo have vidst, at Søren jo som altid handler Torm, han vidste bedre. Og at vi skulle ned til 50 EMA her på en dagsvisning. Prøv lige at se her, hvor smukt det er. Det her er den smukkeste entry, man kan have på en handel. Vi bliver lige præcis wigget ind her på spidsen her. Det er lige den lille spids, vi har her. Jeg er godt klar, det er mega svært at se. Men lige spidsen på det lys her, vi havde fra i torsdags, der kom vi ind. Aktien starter her, den gabber lige ned, henter os ind, og så kører den ellers op. Og vi er oppe godt og vel 0,75 R på den her. Mega fedt. Hvis altså vi har taget den, det gjorde jeg personligt ikke, og jeg er faktisk også ret sikker på, at det er der ikke ret mange andre end Søren, der har gjort derude. Så Søren, skriv mig lige ude i Slack, hvis du er i den her. Fordi så er jeg misundelig på dig. I den her uge, der kommer der jo nyheder ud, at EU, og nej, det var vist i 7 lande, de ville sætte alle mulige restriktioner på russisk olie, skibsbårende russisk olie. Og det er Torm jo, de sejler jo med olie alle mulige steder fra, blandt andet sikkert også fra Rusland. Så de fik så lige et klø her, men det er en stærk aktie. Og hør nu her, der er, med den vinter, vi har i øjeblikket, jeg ser lige ud i haven, og der er masser af sne også. Vi får brug for Torms... For Toms services her henover vinteren er jeg ret sikker på. Så hvad tænker jeg om den her lige nu? Jeg tænker, at vi ligger og akkumulerer. Jeg tror, at vi kommer til at se noget, der ligner det her en gang til. Og vi er i sådan en fase. Vi talte om det i bloggen, der skrev det ud, at vi vil have 20% herfra ned til bunden. Det er der lige præcis, ligesom der var 20% herfra og hernede i bunden. Så det vi egentlig skal være påpasselige med, noget som vi både så her tilbage i september og august, men også her tilbage, det er, at vi får et pludseligt dyk ud under support. Og når vi får det her dyk, så skal vi være modige og godt kan begynde at købe her, for så kan vi få en tur op. Vi så det her, vi så det her, og det kunne have været det her, vi så her forrige uge. Jeg tror, vi skal have et dyk, der kommer lidt dybere ned, og så kan vi komme ind der. Så det holder vi øje med, og indtil videre, så kan vi swing trade det her på Torm.
Super fin handel. Unity Software er jo en aktie, som jeg er begyndt at følge lidt ekstra meget med i at backtrade den i vildskaber. Der ligger faktisk en video derude, hvor i hvert fald en Teams backtrading, hvor jeg kigger på den på en daglig og på en Teams. Og det fede ved Unity er, udover at jeg bliver stoppet ud på den her trade her, at hvis vi går ind og kigger på den, så gør den det samme hver eneste dag. Den har en meget stærk tur op i starten af dagen her, og så ligger den og flader ud i den ene eller anden retning, en anden retning. Og jeg havde egentlig bare kigget på den bullish, men den gør fuldstændig det samme bearish. Så det er bare om at finde ud af, hvad er trenden, og så handle den der. Lige nu, så kan vi gå alle mulige veje. Det her, det var min forudsigelse for i tirsdags. Det skete ikke, for det amerikanske marked, det er lidt uenig med sig selv om, hvad skal der ske i øjeblikket. Igen, som jeg sagde, vi venter alle sammen på, at Jerome Powell han siger ord på, på torsdag. Så lige præcis lige nu, på Unity Software, der ligger vi lidt som her. Og da jeg backtrade den, så var det her, jeg smed nogle penge. Fordi der, når aktien ikke sætter en entydig trend, så skal vi ikke trade, så skal vi ikke trade den. Så vi venter lidt på Unity og finder ud af, hvad den vil. Ligger også mellem 100 og 200 her, og så er den jo et kedeligt sted. Men jeg har øjnene rettet mod Unity Software. Jeg tror godt, vi kan få noget godt ud af den nu, når vi har lært, hvordan vi skal trade den herinde på en Teams. Vi hopper videre på til Vestas, som jeg blev bedt om at kigge på, og hvis vi har taget den her trade her fra onsdag, så ville vi være oppe et R nu. Vi snakkede om, grunden til, at jeg ikke tog den, var på grund af, at den lå her ved en meget stærk resistance-linje, faktisk to af dem, og det var den fløjtende ligeglad med i går, hvor den bare blæste igennem og lukkede over de her linjer. Den er lukket over nu, det er super, vi kan se, at vi har lidt dobbelt bottom-agtigt her, en lille smule retest af double bottom her, og så bare afsted, det går. Så hvis vi lige tager lidt og kigger. Vi er lukket. Ja, vi er ikke helt over toppen her, men vi er over de faste lys i hvert fald. Vi render ind i en zone her, hvor vi godt kan have modstand. Så det, jeg forestiller mig, der sker på mandag, det er faktisk lidt en gentagelse af det her. Vi er inde på en dagsvisning. Jeg skal godt gå nogle dage før. Nu tager vi lige på dagslys først, så kan vi gå ind på en time bagefter. Når vi har de her kraftige dage, så kan vi godt forvente, at dagen efter, så går vi halvvejs ned. Der kommer faktisk på i morgen, på søndag, har jeg en blog, der kommer ud omkring long day candles. Og det her, det er et long day. Det er faktisk en stort set Marabosu-lys, som er shift bottom og shift top. Og det betyder, at der er så meget indestængt bullishness, der er købsiver i Vestas her, at der kan godt være noget kapow i den. Så hvis vi vil trade den, så rykker vi den her ned, halvvejs ned. Jeg tror, jeg sidder lige og kigger herover. Vi har en top her, og vi har en top her, som vi godt kan læne på. Her kan vi godt komme ned til, og vi vender den her helt forkert. Og så kan vi godt tage en tur op her på gode gamle danske Vestas. Og vores stop loss, vi har jo en stærk support under os lige her på toppen her, så jeg tænker faktisk, at den kan vi rykke op relativt højt her. Her vil jeg nok lægge den til at starte på. Så er det bare stort set at trække den her op til det her niveau her. De toppene på dem herovre, hen over hovedet på mig, vi umiddelbart kan se til at starte på. Der vil jeg i hvert fald starte med at overveje at tage profit, og hvis du er modig og bare kører moving stop loss, så kan vi tage den længere op. Så det her er faktisk en swing trade på et dagligt lys på Vestas. Det vi vil være, det er, vi vil være ude af aktien, inden der er regnskab her ude i februar 3. Det er vi også 23. februar, der er vi længe ude af den her. Så det har vi bare lige, øjne på, at der er regnskab for Vestas der. Super fin trade på danske Vestas. Ej, er det en fornøjelse. Der er godt nok knald på. Så kigger vi på Note, bliver bedt om. Og det er sådan noget electronic production equipment. Jeg ved ikke helt præcis, hvad det er, de laver. Og det er egentlig også lige meget. Det er en svensker. Hvis vi lige kigger her på en ugenlig visning, så har den her svensker egentlig haft det meget fint hen over 2020. 2021, så dels tid var helt utroligt. Og 2022 har bare været sådan lidt omtumlet. Og den laver en gigadonisk dobbelt top her. Ned og retester den neckline. Det er fuldstændig textbook her. Følger 100 MA her på en ugenlig, så DI, hvis vi skal følge tekstbogen, forestiller mig, det er faktisk en tur ned sådan der, på lidt længere sigt på Note, alene på baggrund af, at den gør præcis det, den skal, når den kommer ned til den her linje her, den retester, kommer op og falder ned igen.
Den er i midlertid retest lidt højere op, så det kan godt være, den bare fortsætter opad. Men det er sådan, jeg kunne godt forestille mig på den lidt længere sigt. Hvis vi går ind på lidt kortere sigt, så har vi her den dag, lad os lige slette den her en gang til. Den forvirrer jo bare alle de her linjer her, når vi skal ind på en lidt kortere tidshorisont. Der kan vi se, at vi har en fin bullish trend. Vi laver higher lows her. Det er smukt. Oppe og har lukket over 100 MA. Det bryder jeg mig rigtig godt om. Så nu skal vi se efter, om vi kan komme ind i en trade imellem 100 MA og 200 MA. Fordi vi render ind i noget her. Den næste resistance, vi har over os, er på de bunde, vi har herovre til venstre. Bum, bum, bum. Den er helt tydelig for enhver. Så, og det er også der 200 ligger, så det er jo perfekt. Så lad os gå ind. Først lige se på den her, og se om vi kan sætte en trade op på note her på nuværende. Jeg kan ikke huske, hvem der satte den. Det var rigtig, rigtig fint lige at foreslå den her aktie her. Står over i Slack, og det skal vi ikke sidde og råde med nu. Jeg har sat mit stop-loss her under. Vi har et S-curve her, så det er under bunden på S-curve, altså under vores higher low. Det er også under vores 100 MA her. Jeg vil lægge min profit taker, som jeg talte om. Den skal ligge her ved linjen der. Og så gælder det egentlig bare om at finde et godt sted at komme ind. Og 100 MA lige her. Hvis vi regner med, at den skal reteste så dybt ned, så vil det være et godt sted. Jeg tror ikke på, at den kommer så langt ned. Så lad os se, om vi lidt højere oppe. Altså lidt over 100 MA her på toppen af det lys her. På toppen af det lys herovre. Bunden af det lys her. Der har vi 1,2, så det er ikke helt fuld skarp, men ved du hvad, den er god nok til, at man sagtens kunne tage den her trade. Så den får lige en lille farve, og den skal være blå, for vi er ikke inde i den endnu, og så lægger vi den ned i bunden, og så ser vi på, holder den op mod, hvad vi ellers finder derude. Godt, vi fortsætter videre, kigger på Jyske Bank, og de har jo lige købt af Handelsbanken. Og det er jo meget fint alt sammen. Det er jo en bank, der klarer sig meget fint, kan vi se her. Vi lige zoomer lidt ud her. Vi har nogle fine S-curves, og vi kan faktisk sige, at vi stort set har en kanal. Lad os prøve at se, om ikke vi kan tegne den, fordi den kan vi da sagtens trade. Det her, det er jo en dagsvisning. Så cirka sådan her, den behøver ikke at være mega fuldskarp. Og toppen, altså vi har en udbryder der, men hvis vi nu siger, at de generelle toppe, de ligger cirkus, sådan der. Vi kan også tegne en linje, der er lidt længere nede, hvis vi gerne ville. Men lad os nu bare forholde os til det her, til at starte på. Vi er meget bekendt ved all time high. Fik jeg lige sat en alarm der. Lad os lige få slået den ihjel med det samme. Jeg laver også en video om, hvordan man sætter alarm opført. Det kommer også lige om lidt. Vi er ved all time high nu. Det er træls at være. Eller det er det jo ikke. Det er jo dejligt. Hvis man aktionerer ind i aktien, så er det jo super dejligt. Men hvis man gerne vil ind i aktien, så er det noget værre noget. Zoomet ind på en daglig, så er vi også her i en bullish trend. Vi laver higher lows. Og det er jo for meget fint. Vi har lige lavet en retest, det kan være, vi skal ind i Jyske Bank på den her S-curve, vi har kørende her. Stop loss, den lægger vi under vægen her. Profit taker, det er jo all time high, og det er jo det, der gør det mega irriterende. Normalt så vil jeg sige, at vi tager den på all time high, men nu prøver vi at lægge den lidt op, og så lægger vi vores entry. Jeg tror, den skal ligge her lige mellem 20 MA og 10 MA, så vi kan blive hentet ned på en retest på mandag. Vi skal lige have sådan en wick der, ligesom vi havde på tårn. Henter os ind, og så kravler op, og så har vi, der er 1,1, lad os lige se her. Der er 1,1 op til den tidligere top, der kan du tage 30%, og så kan du ellers tage resten efterhånden, hvis du kører moving stop loss op af her. En glimrende swing trade på Jysk, mens vi venter på, at den kommer op og topper ved den grønne linje. Og falder ned igen. Vi går videre og kigger på amerikanske Caterpillar. De laver gravkøer og andet entreprenørmaskiner. Det hedder vist ikke en gravko, men det er også ligegyldigt. Vi kan se, at vi har en aktie, som egentlig har haft det meget fint, men her 2021-2022 har været sådan et mæh. Det, der siger mæh ud her på en dagsvisning, er faktisk en aktie, som er super fin at trade på en timesvisning. For den har, lidt ligesom Unity Software, et fast rutine i, hvordan den bevæger sig, og den er rigtig fin. Rigtig fin at trade, den har vi tradet rigtig meget i år. Vi kan også se her en aktie, som er ved op at sætte en ny top. Vi er ikke i all-time high, den har vi helt heroppe, eller lige få den lagt på. Der.
Det er godt nok længe siden, jeg har lagt sådan en på. Det gjorde jeg hele tiden tilbage i 2020-2021. Det er længe siden, jeg gjorde det sidst. Men vi har så været rigtig højt deroppe. Vi har været oppe over de tidligere toppe, vi havde her i år. Og nu laver vi noget, der ligner en ja, triple top her. Dup, dup, dup. Og vi ligger ved en eller anden form for neckline her. Om du tegner den på lysene, eller om du tegner den nede på wiggen, det er egentlig det er hip som op. Det er en zone. Og vi, altså, vi lukker her fredag. Jeg tror, jeg tror ikke en skid, men lukker vi under den her linje i næste uge, så skal vi have en tur ned, og det kan godt gå lidt stærkt også på, altså vi kan godt have sådan en tur ned der. Så det vil jeg virkelig holde øje med, for det er, når vi har sådan en tur ned, som vi har her bag mig, undskyld, følg mig her, sådan en tur ned her, som vi havde her tilbage i juni, eller sådan en tur herover, som vi havde i februar, så er det, at der er mulighed for at lave mange penge forholdsvis stærkt på Caterpillar, hvis vi har øje med. Hvis vi går ind på en times visning, så er der garanteret ingenting, for ligger den bare og kører lige ud, og lige, jeg har kigget på en del af den, så den ligger bare her og ved ikke, hvad den vil. Lukker vi under den her linje her, så kommer vi virkelig under her. Så skal vi kigge på Caterpillar. Så Caterpillar er i toppen af min liste over aktier, jeg holder øje med, men der er ikke noget på den lige nu. Markedet er lidt iffy, og med ham der Jerome Powell også, så i særlig grad med de amerikanske aktier, så er jeg lidt særlig opmærksom. Den her, det er en aktie, jeg kigger på torsdag. Helt sikkert. Så har vi McDonald's. Den var oppe ved all-time high, lavede ny all-time high her i 10. november, og ligger nu og akkumulere, eller også lave en distribution, det er lidt svært at sige. Men den ligger i hvert fald heroppe og tænker sig om og gør et eller andet. Det kunne godt ligne pen og pattern, og når vi har pen og pattern i toppen af kurven, så kan det godt finde på at bryde ud opad. Igen, det hele afhænger af, hvad der kommer til at ske på torsdag. Det kan være den vildeste Santa Rally, hvor McDonald's bare skyder igennem tårneloftet, og det kan bare være og vi falder ned igennem. Det er svært at sige. Og her kan vi jo se forskellen på nogle af aktierne. Her har vi vores mange af de aktier, der er spare i de store amerikanske virksomheder, som ikke er teknologi, og de har klaret sig ret godt her på den seneste, ikke? Og så går vi ind og kigger på vores semiconductor lige om lidt, som ikke har. Så, hvad tænker vi om den her McDonald's? Det er også en aktie, jeg holder øje med. Inde på en times visning her, der ligger den også bare og churner, den er tvivl, om den vil. Samler styrke, vi har en lille smule dalende volumen, ikke sådan mega. Så det er en aktie, jeg holder øje med. Lad os lade være med at vælge den. Coca-Cola er den næste, fuldstændig samme billede. Vi har det længere op til all time high, men også en aktie, der virkelig har haft kapow på her på det seneste, ikke også. Og det her, det er årsagen til, at Spire er som den er. Også her kan vi jo se en kanal, og vi kan godt handle de her kanaler, for dem er der sidder, jamen kan vi gøre noget ved det her billede? Det kan vi faktisk sagtens. Kan sagtens handle sådan en kanal, og vi har gjort det flere gange, og vi vil rigtig gerne gøre det. Det der sker lige nu er, at Coca-Cola, den ligger her i en supportzone, og bliver holdt op lige nu af ting som det her lange lys, vi har herovre. Vi skal lige have en ordentlig linje på den her. På det lys herovre, de bunde, vi har her også. Så vi ligger her, hvad skal der ske? Og den er faktisk brugt lidt ud af sin zone her. Det betyder ikke, at vi ikke kan swing trade den, men lige nu er hvis vi i særlig grad vil gå ind på en times her, så er trenden, den er bare uklar. Der er ingen trade. Vi er bare helt lige ud. Så hvis du skulle gøre noget på cola lige nu, hvis vi nu siger, at vi skal ligge her længe, jamen så kunne man begynde at lave optionsstrategier på den, straddles og iron condors og andre gode ting, som er, hvor retningen er ligegyldig. Det er lige før, du kan lave credit spreads på den her også, selvom den vil jo, vi vil sige, at vi skal lave bull put spread, men som aktien er lige nu, hvor markedet er, vi skal ned, så vil jeg sige, hvis ikke du ved, hvad det her options er, så har vi for det første et kursus på hjemmesiden, men vi vil også holde live kursus i januar, sidste uge januar, om optioner, så hvis du har lyst til at være med til det, så kommer der selvfølgelig en tilmelding ud på hjemmesiden på et tidspunkt efter nytår. Så har vi Amazon her, altså bund og grund, der var ikke noget på kog, jeg vender mig med Amazon. Og nu begynder vi så at kigge på de her teknologiaktier, hvor vi kan så godt se, hvorfor at Nasdaq ikke er helt lige så skarp, som Spire er. Og det er jo fordi, at alle de her teknologier, de har bare fået mega stryg
mega stryg. Det her, det var en aktie, som kun kunne gå én vej for nogle år siden. Den blev bare ved med at stige og stige og stige og stige, lige indtil den holdt op, og holdt op med det, og nu er den bare, altså vi er nede på niveau, næsten med bunden på 2020-dykket. Næsten på bunden på coronadykket er vi nede ved nu. Det er altså vildt, hvis du spørger mig. Og det er jo ikke fordi, at det din laver har ændret sig. Og det understreger faktisk det, jeg gerne vil sige, at aktiekursen har ikke en skid med det produkt, virksomheden laver. Det er det Amazon. De er den største retailer. Altså, der kommer til alle huse i USA. Hver eneste dag kommer der stort set Amazon-biler med kasser, ikke også? Jeg er lige kommet hjem derovre. Det er sådan, at de kører der hele tiden. Amazon Web Services, deres AI, Alexa, alle de der ting, ikke også? Altså, de kan mange store ting. Og de har ikke ændret sig det sidste år eller to. Så det er bare teknologiarket, der får en ordentlig stryg. Nå, nok om det. Jeg tror, vi skal ned til den her linje her. Det troede jeg også i onsdag, så lad os lige gå ind og kigge her på den her. Jeg satte den her trade op i onsdags som en mulig swing trade ned. Og den entry var lige omkring der, hvor jeg så 20 EMA skulle ramme os. Men vi gabbede op torsdag morgen, og derfor så flyttede 20 EMA en lille smule, men det var det, der var tanken. Vi vil være inde i en lille snagsbrand her, og jeg kan sagtens se os falde ned og ramme hernede. Jeg kan også sagtens se os bare handle lige ud de næste par dage, indtil vi venter på, hvad Jerome Powell siger. Grunden til, at vi ikke har taget den her handel, er fordi, at der kun er 1,18 er på den. Men hvis du vil tage den her trade, og vi kan sagtens komme ned i goden til de andre, jamen så sæt den op, som den er her, ikke også? Der skal være nok være forhøjet risiko for, at der lige kommer en enkelt lille wick op og henter os ind. Her, ligesom vi kan se alle de her højere wicks her i løbet af mandagen, og så at den vil vælte ned sydpå. Vi kommer til at se på nogle aktier lige om lidt, som virkelig har taget nogle ture ned. Så hvis du vil være short på en aktie, så hvorfor ikke shorte Amazon? Og lige tage en snas på den. Den kommer vi lige ned i gryden til de andre. Bup, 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 der med dig. Og så kigger vi på Apple. Henrik, han er kommet ud af sit put sale på Apple, og den lå jo nede i kurs 40, så vidt jeg lige husker. Og der var han begyndte at være lidt svidt mellem tæerne. Ikke fordi han ikke gerne ville have aktier, 100 Apple-aktier til kurs 140. Men det er faktisk sjovere at tage præmien ned i lommen, og så sælge et nyt put op mod den. Henrik, han kører den her Wheel Strategy, og den holder han faktisk kursus i marts måned, og han har skrevet blog, og det er faktisk en rigtig, rigtig fin strategy, både som trader, men også som investor, hvor du optimerer din indtjening på dine aktieinvesteringer ved at sælge calls og puts op mod de her aktier. Men det er en strategi, der kræver, at du ved, hvad options er, og hvordan de virker, så man ikke laver noget dumt, og det tilbyder. Vi vil gerne være Danmarks førende i undervisningen i optioner, og det skulle ikke være særlig svært, fordi der er ikke ret mange andre, der gør det. Så nok reklame herfra. Lad os se på Apple. Vi er i en nedadgående kurve, det kan vi alle sammen godt se. Vi har den her stærke support, der ligger her. Spørgsmålet er, om den skal ligge her, og hvad den ligger på. Den ligger på den bund, der er herovre, og den de toppe, der er herovre. Så den ligger det rigtige sted, men vi har også en linje længere nede for dem af jer, der tænker, hvorfor ligger den ikke der? Jamen, der har vi også en linje. Den stærkeste linje, det er den ugenlige support, vi har i 138 her, umiddelbart. Vi ligger også i et supportområde lige her. Den kan vi godt lige tegne ind, fordi den har selvfølgelig en betydning på en hel masse. Så nu tegner jeg bare som en lille linje her på baggrund af de her bunde, vi har her. Så det er et sted, vi har ligget tidligt. Det er et sted, vi har startet eller lukket tidligere. Så det er kraftigt her omkring 141. Lad os zoome ind på en timesvisning og se lidt på det. Jeg håber, jeg er på telefonerne, I kan se, hvad der sker. Hvis ikke, tænker, I må gerne lige give mig en besked nede i feltet nedenunder, om de forgnider det her, når man sidder med sin telefon eller tablet. Vi vil gerne gøre det læsevenligt for jer. Og husk nu at trykke like og abonnere, hvis ikke du allerede har gjort det hernede, så bliver jeg så glad. Jeg bruger jo en time eller to her hver eneste lørdag på at lave videoer til dig. Nå. Vi satte den her trade op i torsdag, som værende eksempelvis, og hvis vi havde sat den op, så ville vi blive trailet ind og stoppet ud med det samme, og det har været mega træls.
Så sådan er det. Vi har en eller anden form for, altså vi har en stærk support her også. Og det er jo den linje, vi har liggende her, om den lige skal ligge her eller der, eller det er egentlig ligegyldigt. Jo tættere ind vi kommer på aktien, jo mere granularitet kommer der, og jo mere præcis kan vi gøre det. Hvis vi nu ser herud, så kan vi jo se, vi havde en top, vi laver de her S-curves nedad, ikke også, og vi laver mindre og mindre af dem. Så det her, det var sådan en S-curve, og jeg tror, vi skal længere ned i sjælen her. Vi ligger på en support her. Og jeg tror godt, vi kan komme, altså vi skal herned, men vi har været hernede et par gange og vende, og jeg skal lige gå ud på en daglig, jeg skal lige danne mig et overblik, altså det kan godt, nej, jeg tror, vi skal ned herfra, den her tur op her, det er en tur ned, vi er i gang med at forberede, varme op til, så kan man trade den, det kan man godt, skal man trade den, det er jo et godt spørgsmål. Jeg tror faktisk, jeg vil vente lidt med Apple her. Den er, hvis ikke den er lige til højre ben, så er der ingen grund til at tage den. Lad være med at prøve at tvinge en handel ned over en aktie, bare fordi du er forelsket ind og se, hvad vej den skal. Hvis ikke strategien er der, hvis ikke tegnene er der i den tekniske analyse, så lader det være. Kigger ganske kort her på Zealand Pharma. Den snakkede vi om i sidste uge, og den gjorde absolut ikke det, som jeg forestillede mig, at den gjorde. Og så igen, for det den jo rent faktisk gjorde er, her torsdag morgen er, at den var oppe og retest. Hvis du kan garanteret ikke se, nu flytter jeg lige den her, bup, et smule til højre, så kan du se den allerførste time, det som man på i Millionærklubben kalder tossetimen, der skyder aktien op, stort set op ved den her support, eller den resistance, som vi taler om, det er en mega stærk resistance, vi har liggende her. Nu går vi lige ud her på en daglig også. Vi kan se, den ligger på alle bunden og toppen her, og duk, hele vejen hen, og det er så der, hvor vi lige er oppe, ganske kort lige at stikke snudskaftet op her i torsdag morgen. Som vi kan se lige der. Nu rykker vi den lidt til højre. Dup. Lige der, og så sælger vi af, og så vælter den ellers ned. Så vi vil blive trykket ind, og vil være inde og nede med lidt over et halvt R. Så hvad skal der ske herfra? Det skal vi faktisk ud på en daglig visning for at lige at se. Fordi vi nu har været op og reteste vores all-time high et antal gange. Vi var deroppe her, eller ikke den her all-time high, men den her meget stærk resistance. Altså, vi ligger og skal slås her et stykke tid. Så jeg kunne godt forestille mig, at nu flytter vi lige den her, den er død alligevel. At vi kommer til at ligge og køre rundt her et stykke tid, før vi kommer ind. Så derfor vil jeg ikke røre Zealand i forhold til en swing trade lige nu. Vi hopper videre til Lululemon, og Lululemon tager vi med, fordi den lillebror Henrik, som jo er på onsdag, han er helt tosset med de her Lululemon-bukser, og de havde jo regnskab i går, og det gjorde jo så, at den gav ned til 100 MA her på en times eller en daglig visning. Og så er vi nødt til lige at zoome ud og se, hvad betyder det for os? Altså, vi har en aktie, som egentlig har kørt lige ud, men er i en bullish trend i øjeblikket med en enorm sell-off. Altså, virkelig et gap ned, og så et yderligere sell-off på dagen. Så vi kan godt sagtens komme længere ned på den her dag. Lad os gå over og se, hvad skete der sidste gang, vi havde earnings. Jamen, der havde vi også et gap ned her, og så købte de op dagen efter. Så hvordan skal vi håndtere Lululemon? Det her, det bliver lidt mere spekulation, end det bliver teknisk analyse. Fordi, at hvis vi tror, at den gør det samme, som den gjorde sidst, så skal den op herfra på mandag. Og vi har nogle gode support hernede, der ligesom kan samle os op, hvis vi skal den anden vej. Så min bias er, at vi skal op. Op. Så her åbner vi nu, og der kan ske en hel masse. Vi er på regular, lad os se hvad der skete efter markedet lukkede, jamen der solgte den yderligere af, hvilket jo går imod min tese. Det kunne godt være en lidt længere trip, men jeg kunne godt, altså afhængig af hvad der sker næste uge også, det her, det var jo forventet, der blev taget profit, jo, hvis den skal vende, så skal den vende her omkring, fordi det er her, 100 MA den ligger, så en hurtig swing trade, som kunne se sådan her ud. Lad os lige prøve at lægge den ned over
den daglige, så har vi under både 100 og 200 MA her. Vores entry er på 100 MA, og vi ligger og stopper også under den support, vi har herovre fra. Og så lægger vi den her på toppen af det lys her. Så er der 1,6 er på en hulig tur op på Lulu. Henrik, så kan du få betalt dit forbrug af yoga pants med dine Lulu-aktier. Det er jo altid noget. Okay, vi er lige om lidt. Vi er kommet til vores semiconductor, som vi snakker om ude i bloggen derude, og som vi har skrevet lidt om. Jeg har taget alle de aktier, som jeg nævner i bloggen, og så kigger vi på dem. Semiconductor. Igen, der er ingen fundamental analyse, det er ren teknisk analyse. Vi kan godt se på den som investeringer, men vi kigger primært efter swing trades derude. Men lad os nu se lidt på det, for vi skaber jo så overblik over aktier. Det her, det er Broadcom Semiconductors. Hvad for en type semiconductor de laver, det ved jeg ikke, og jeg er også egentlig ret ligeglad. De har solgt godt af, og har haft siden oktober, ligesom mange andre, en god bullish periode, der har gjort, at vi er nu over alle moving averages. Vi er i en bullish trend. Vi har en resistance linje lige over os, dup, lige der, på baggrund af den top, vi har her, hen over hovedet mig. Vi kan se, at vi laver nogle rigtig fine S-curves her, og nu skulle det være. Så det, jeg egentlig vil vente på i forhold til Broadcom, er, at den skal op, ramme den her linje, og så et smut ned. Når nu tager den her smut ned, så kan vi have vores stop loss her, entry her, og så vores profit taker herop, nå den retning der. Det var nok sådan, som jeg vil gribe den an lige nu. Men fordi at vi ikke har været op og slå hovedet imod den der resistance endnu, så vil jeg vente et øjeblik med at lave den. Det, der er super interessant, er, kommer vi til at lave higher lows, bryder vi den her linje her, så vi fortsætter opad, så gør vi nok en bullish trend. Men bouncer vi af her og fortsætter med, jamen, så er vi i den samme bearish trend, som vi har været i hele tiden. Næste, Taiwan Semiconductors. Det er den her, som Warren har købt op i. Altså, Warren Buffett, altså ham og mig, vi er sådan på fornavn, ikke? Det kender jeg ikke godt, ikke? Igen, Buffett købte jo hernede, og det pressede prisen op, og nu ligger aktien her og tænker, hold da fast, hvad skete der her? Vi har en aktie, som egentlig ikke har bevæget sig mega meget i 2021. Der var knald på herovre bag mig i 2020, 2021, der havde vi sådan en distribution fase her, og så har vi haft en public participation, hvor vi har bare solgt af her, herhen i 2022. Er det nu, vi vender? Er det her bunden? Ja, ikke nødvendigvis. Hvis vi nu tegner toppen ind herovre bag mig, nu skal vi lige flytte mig, så jeg flytter det her. Den top her, hvis vi siger, at det er vores næste support her, så kan vi jo se, det var sjovt nok her, den vendte. Kan I se, hvordan teknisk analyse det virker? Ej, var det smukt. Vi zoomer lige ind her og ser lidt på det. Jeg kunne sagtens forestille mig, at vi ikke har sat bunden på Taiwan Semiconductors endnu. Vi bliver holdt op af 100 MA, der ligger lige her. Lad os lige se, om vi kan tage den adjusted af. Nå, det sker der ikke noget for. Så vi laver lower highs. Så hvis du gerne vil være investor i Taiwan Semiconductors, så vil jeg sætte mig på hånden og holde øje med aktien, men jeg vil ikke købe den. Jeg tror, at vi får sådan en tur ned lige om lidt. Det her, det var Warren, der gjorde det her. Vi skal ned, og så lad os se, hvad der sker hernede i omkring 60. Jeg kunne sagtens finde på at købe noget ned omkring 60-linjen, men vi skal altså dernede først. Jeg tror ikke, vi skal købe her i 83, eller i 80, som der er endnu. Og lige nu, inde på en timesvisning, der er der heller ikke noget. Aktien kører lige ud. Den kan ikke bestemme sig, hvor den skal hen, så lad os da den ligge. Hvis den derimod fortsætter og lukker over 92 linjen her, så kan vi begynde at snakke om, så er vi bullish, og så kan vi tage den derfra. Der er masser af momentum opad. Det var Taiwan Semiconductors, det var dem, som lavede wafers. Så har vi Samsung Electronics, og det her er den eneste amerikanske aktie, jeg kunne finde. Det er et antal tyske, engelske og koreanske og alt muligt andet. Og fordi der er sådan lidt solgt på den, det er 200 aktier på dagen, så tror jeg, at jeg har fat i den forkerte aktie her. Fordi når der ikke er mere på så stor en virksomhed, så, ja,
Så lad os bare sige, at Samsung er lidt mere besværlig at investere i, hvis du vil gøre det med amerikanske dollars. Der er et væld af forskellige Samsung virksomheder noteret ud. Vi kan lige prøve at vise det her, for at se forvirringen her. Så det kræver en lille detektivarbejde og spørge rundt omkring, hvad er det egentlig jeg skal købe i. Der er det koreanske marked, det er jo nok den primære Samsung-aktie her, og så har vi nogen på det engelske og det japanske og mere koreanske, og vi har en mexikaner her og Tyskland og Hong Kong også. Så det er lidt svært lige at finde en rigtig. Så der vil jeg nok gå ud lige og nørde lidt i det, inden jeg spytter penge i Samsung. Så går vi videre og kigger på Global Foundries. De første tre, det er dem, der laver de her wafers, som jeg skriver om. Altså dem, som er bunden for de her microchips. Hvis du ikke aner, hvad jeg snakker om, så gå ind og læs bloggen ind på realertrading.dk. Der laver jeg en kort beskrivelse af, hvad er en microchip, hvad består den af, og hvorfor er det her noget i øjeblikket. Jeg overvejer også at lave en lille video om det på et tidspunkt. Men det bliver ikke lige i dag. Der skal vi i Tivoli Friheden og se på jul. Ikke Tivoli Friheden. Den gamle by. Vi kan se Global Foundries stille og roligt på vej opad, men det er ikke en overbevisende bullish trend. I det dog, vi laver higher lows. Vi har lavet en S-curve. Så hvis du vil swing trade den her, så kan du jo som sådan egentlig godt gøre det. De stopper også lidt, de vil ligge hernede. De profit taker, den vil ligge heroppe på toppen her omkring. Og så tænker jeg en entry her ved TMA. Kunne være rigtig fint. Det er lidt nede fra der, hvor vi er nu. Og vi har en volumen på 1,3 millioner aktier handlet på dagen. Så det kan man sagtens. Den får altså lige en farve her og kommer ned til de andre. Den kunne være meget morsom lige at lave lidt penge på lidt mikrochip. Så går vi videre til det næste. Det er Qualcomm Incorporated. Og de laver også semiconductor. Det gør de jo alle sammen. Men hvilke chips dem har lavet, det ved jeg ikke rigtigt. Det har jeg ikke sat mig ned og undersøgt, fordi det er ikke vigtigt. Laver sikkert kommunikationschip, altså logic chips. Vi kan se en aktie her også, der bare kører lige ud, havde en god tur op her i slutningen af 2021, ligesom rigtig mange andre, det kommer vi til at se på AMD og mange af de andre, de havde den samme tur op, og så samme rushibane ned her på 2021. Hvis vi lige hurtigt tegner en linje eller to, så kan vi jo se, at vi har en linje her på baggrunden af den bund af de bunde her, og toppen her, vi kunne måske godt gå den lidt op, hvis vi ville, vi kunne også gå den lidt ned. For vi ligger lige i en lige nu, bunden her. Jeg kan godt klare, at det er mega gnider, men det er for overblikket her, ikke også? Så jeg skal nok zoome ind om et øjeblik. Og så tegner jeg den her nede på bundene, og på toppene herover. Vi kunne også tegne på bunden her, men det gider vi ikke lige nu. Så, bum, bum, bum. Umiddelbart så er jeg, tænker jeg, bearish price. Vi ligger her på Qualcomm, lige på den her support her, og ligger og ligger og ligger og ligger og ligger. Og det ser sgu lidt kedeligt ud. Altså der bliver samlet energi i en retning også. Jeg tror, vi skal ned. Så hvis du vil handle den, hvis du trade den her på en bear trade, så vil jeg sige, okay, så skal den vise os, at vi skal nedad. Så den skal lukke under linjen. Vores stop loss ligger faktisk, hvor den skal, over 100 MA og over toppen her, sådan der. Vores profit taker, den ligger vi hernede. Bunden af den her, hvor vi godt kommer langt ned, og så er der 1,27 her. Det er ikke en trade, jeg vil tage, men det er en mulighed for at tage den her på vej ned. Altså det er altså det, vi kalder en breakout handel, når vi skal ned. Det er en stop limit sell, du skal bruge for at komme ind i den her, hvis du er short den. Så har vi Nvidia, og Nvidia, den ser helt anderledes ud. Den har vi også tradet en hel masse og holder øje med på en daglig basis. Og den ligger også op ved en support linje herop og ligger og slås lidt. Har lige været op og kørt lidt på 200 MA, og så faldt ned her i går. Mega meget knald på. Det er altså interessant at se, hvordan der kan være forskel på aktierne derude i forhold til den ene gør det ene og den anden gør det andet. Vi kan se her, den starter gerne ugen. Det er sådan undtid det her, men den har nogle gode dage op her. Og så sælger den af. Så når vi har de her gode deroppe, så sælger den op, men den kommer ikke helt ned på bunden.
så den sætter stille og roligt higher lows. Så hvad forestiller vi os, at der kommer til at ske nu? Jamen, på baggrund af det, der er sket den sidste måneds tid her, jamen så forventer vi selvfølgelig, at den sælger ned til det her niveau her, ned til 20 MA. Prøv at se, hvordan 20 MA faktisk er en rigtig fin support her, lige under den. Og så, så skal vi måske ikke engang helt så langt ned, og så en tur op igen her, og så vil den gøre det samme et antal gange. Igen, hold nu øje med torsdag i den her uge. Så hvis det er det her, at Nvidia bliver spået til at gøre, fordi at aktierne bare plejer at gøre det, den plejer at gøre, og vi skal ned her fra den her linje, det tror jeg på. Så lad os gå ind på en time og se, om vi kan gøre noget ved det. Noget ved det. Altså umiddelbart, så er vi stadigvæk bullish ind på en time, og prøv lige at se alt det knald på, den havde her de her dage. Hold nu fast, mand. Der var bare smæk på her. Givet man bare at komme ind her. Det kommer man ikke. Så vi venter på, at den kommer ned til 100 med her, og så tager vi den derfra. Vi holder øje med Nvidia derude. Det må I også gerne lige hjælpe mig med at holde mig op på, og så tror jeg, at der er mulighed for at få taget sådan en god tur op på Nvidia her. Gå videre til Intel Corporation. De laver i hvert fald logic chips i hvert fald. Og det er faktisk ikke en aktie, jeg har tradet særlig meget, fordi at i modsætning til mange af de andre, der har den altså bare været for nedadgående længe. Jeg ved ikke, hvad der sker med den her aktie, men nedad, det har været tur, ikke? Hold nu fast, man. Godt, man ikke er aktionær i Intel, der valgte den forkerte semiconductor at købe i. Det er helt vildt. Lige nu ligger vi på niveau med februar 16. Hold nu helt fast. Det er helt utroligt med Intel. Er Intel en god investering? Ikke ud fra en teknisk. Hvis du tror, at den her virksomhed vil overleve på lang sigt, så kan du godt købe en håndfuld af dem, for de er rimelig billige. De koster $30 stykket. Det er lige omkring 200 kroner stykket. Plus minus moms. Men du skal nok forvente, at det kommer til at gå op på dag, før du tjener penge på den. Jeg, også her, vi skal længere ned. Det her, det er bare en bearish retest. Så hvis du vil noget med Intel, så short den, når den brød ud her. Stop loss her. Target her. Og der var, hvad siger der er ikke engang en, så derfor vil vi ikke tage den her. Du kan sige, at jeg tager noget med profit her, og så skal den bare længere ned i dybet, og så kan du lægge den, hvor du vil. Og så kan du bare tage den nedad. Så det her, det er sådan en, man kan sige, det kan være en bearish position trade. For jeg tror ikke, at markedet er færdigt. Igen. Torsdag. Den, ja. Alt kan ske. Toshiba er den næste, vi kigger på. Også her. Jeg er ikke sikker på, at det er den rigtige aktie, jeg har fundet. Når der kun er 211 aktier solgt på dagen, så er det ikke den rigtige. Og jeg tror også, at der er et antal forskellige på Toshiba her. Så lad os bare sige, okay, vi kiggede på Toshiba. Der er så mange forskellige, mange af dem herude, at det, jeg tror, det er Industrial Machinery, jeg har fundet her. Så der er så mange, man skal virkelig at søge i dem for at finde den rigtige microchip-aktie. Så den her skal vi i hvert fald ikke. Så har vi en klassiker, som jeg kigger på en milliard gange, som jeg har handlet så meget, og som jeg også skrev blogindlæg om allerede tilbage i januar, tror jeg. Så det skal jeg jo snart tage op og lave en ny på. Hold nu fast. Her snakker vi altså om aktie, som virkelig var fed at trade her tilbage i 2020-2021. Jeg kan huske, at jeg handlede den tilbage i kurs 45. Herover i 2020, ikke? Og det var fedt, og så tog vi den her tur op til kurs 60, og det var helt utroligt. Prøv at se, den laver de her kæmpe stair steps, og selv her er den sjov at trade imellem os. Og så tog den en tur mere op, og så har den bare taget en tur ned. Så nu ligger vi ved at være nede helt omkring 55, og ligger nu i kurs 68, og nu zoomer vi ind stille og roligt her på AMD. Som vi jo handler. Jeg er i AMD lige nu, skal jeg sige, med en put option udløb den 15. februar med en strike price i kurs 60. Så jo tættere vi kommer på strike price 60, jo flere penge laver jeg. Jeg var lidt i går, da
Nu skal vi lige få den til at agere her. Jeg kom ind lidt længere nede. Det her, det var den trade, vi satte op i onsdags. Men jeg kom ind lidt længere nede, og den har altså været i 0 lidt her i går, indtil den besluttede for, at ikke ville være i 0 mere. Det her, det er en swing trade, vi satte op i onsdags. Vi valgte ikke at tage den. Jeg skal ikke sige, om der er nogen, der har taget den. Det burde man have gjort. Så ville man være op en snas. Så hvis vi nu slætter den og siger, okay, Peter, jeg kunne mega godt tænke mig at tage den her tur ned på AMD, fordi at den næste sådan rigtig voksende support, der er under os, den ligger jo først hernede. Der. 64. Og der skal jeg lige sige, der er jeg ude af den her aktie med de jeg skal tage. Men hvis vi skal ind her, hvad gør vi så, Peter? Vi er på en times visning nu. Og hvis vi lige går ind på extended hours her, så kan vi se, om vi handler lige ud. Jeg tror på, at altså, vi har haft sådan en dag der, og så kan vi godt lige få en enkelt tur op. Men vi har efterhånden bygget en resistance her omkring, som jeg ikke tror, vi kommer op til igen. Så en entry bearish på AMD lige nu er lige før vi skal ind på en kortere tidshorisont endnu, og for præcis at ligge, hvor vores entry skal være. Men vores stop loss, det ligger i hvert fald her et stykke over den support, vi har på toppen her, men ja, ikke helt op til den blå linje, vi har heroppe. Vores profit taker, den skal vi have hele vejen herned til 64-linjen. Lige nu er der halvanden her. Og nu går vi lige ind på en 15-minutters visning, og det gør vi alene for at finde ud af, hvor er der et godt sted. Så det er sådan, jeg ofte gør. Jeg finder handlen på en Teams, og så går jeg ind på en kortere tid, hvor laver den de her mikrobevægelser, hvor den sandsynligvis vil reteste op til. Jeg vil helst have aktien på en retest, i stedet for en breakout. Min aktionær fortæller mig, at jo flere aktier jeg tager på breakouts, jo flere handler taber jeg på. Og jeg tror faktisk, vi har lagt den helt rigtigt her. Bunden af det lys her, bunden af den wick herover. Jeg tror, vi skal ligge den lige her. Det var faktisk egentlig strike of luck lige at smide entry. Det er helt rigtigt sted her på AMD. Lad os kalde det erfaring. Så her en mulig bearish swing trade på AMD. Og så lad os lige ganske kort snakke om, er det så en god investering? Så skal vi ud og kigge på den på en daglig visning, eller en ugesvisning måske endda bare. Hvis du tror på, at deres gaming-processer og alt muligt andet, det er the shit, jamen så er det jo sikkert ved at være derhen, hvor det er en god investering. Altså vi er nede på et niveau, hvor aktien var tilbage i sommeren 2020. Så vi er jo ikke ligesom, hvad var det, vi så på lige før, der var helt nede i kulkælderen, det var Intel, vel? Så den klarer sig egentlig ok, og der er altså behov for mikrochips i altså alle steder. Altså jeg er omgivet med tusinder af mikrochips lige nu, lige fra i telefoner til lamper til kameraer, som jeg taler ind i nu, til skærm og alt muligt andet. Der er mikrochips alle steder. Og rigtig mange af de her mikrochips, de bliver lavet i Kina. Og det er lidt et totalitært regime, som er lidt uberegneligt dernede, så amerikanerne er gammel at trække ud. Apple, de sagde jo, at de vil gammel at lave chips selv i USA, ikke også? Så, og AMD laver chips selv i USA. Så jeg tænker, at det kunne godt være en fin investering. Om det skal være lige her, om vi lige skal vente lidt, det ved jeg ikke. Jeg tror, jeg vil vente lidt. Når vi er her på en ugesvisning er under 100 og 200 af. Altså det her, det var sådan et sted, hvor jeg kunne forestille mig at købe Leaps på AMD. Igen en rigtig god options-strategi. Men jeg tror, vi skal lidt længere ned i kødet, og så køber vi Leaps på den der, og laver mega mange penge på herovre. Okay. Jeg har markeret et antal trades her, der er 7. Så lad os se, om vi kan finde den bedste derude at tage. Husk nu, hvis ikke trykker like og subscribe, så er det nu, du skal gøre det. Hvis du har trykket like og subscribe, så behøver du ikke trykke subscribe, for så afabonnerer du bare, det er jo fjollet. Den første vi kigger på, det er Note, og vi skal i hvert fald ikke se på den her på en ugesvisning her på en daglig svenske Note, som er en fin bullish trend i øjeblikket, lige ned til lige over 100 MA og så op til 200 MA, op til den resistance vi har her, der er lidt at køre på endnu. Det kunne vi sagtens se som en mulighed. Vi går lige igennem næsten, det var Jyske Bank.
Den ser lidt mere, der er lidt mere umf i den. Den skal lige ned og hente os ind, og så ellers på vej op, den kunne jeg godt tænke mig, den der. Så har vi Amazon. Den ligger helt hernede i bunden her. Lad os lige zoome ind på den her. Den er på en timesvisning, det er derfor. Igen her også en short trade. Den amerikanske aktie vil være lidt varsom på dem i øjeblikket. Jerome Powell og alt det andet. Men hør nu her, vi kommer ned til den linje, det er jeg ret sikker på. Det amerikanske marked, det lukkede meget, meget sørgeligt i går. Fin trade her på Amazon. Lululemon, Henrik, en tur op her. Det er lidt mere en spekulation det der på, at den skal vende her. Men det er en mulighed. Så havde vi Global Foundries lige ned og hente os op, og så fortsætte opad. Og op på toppen er faktisk en fin S-købhandel her. Det kunne man godt tage. Intel, en short handel her. Det skal vi nok ud på en daglig, var ikke sådan det var? Den tog vi her. Ja. Der var også en mulighed. Og så har vi AMD her, som jeg jo selv er i, og som jeg vil sige, hvis ikke jeg var i den med optioner, så ville jeg tage den her med aktier. Så i forhold til amerikanske, så tror jeg, at vi skal, så gør vi det nemt at tage AMD, som værende vores, den swing trip, vi tager. Boop. Og så havde vi Jyske Bank her, som jeg faktisk også synes var lidt sjov. Så den her hiver vi op, og så er det de to, vi sætter op. Det var aktieanalysen for i dag. Den blev lidt lang, men til gengæld så fik vi også lige kværnet alle semikonduktorerne derude. Jeg håber, du kan lide analysen og finder interesse i swing trading. Hvis du synes, at det er lidt spændende, så har vi jo gratis kurser ude på vores hjemmeside. Og du er mere end velkommen til at komme over og blive en del af fællesskabet og kan byde ind 2 gange om ugen, plus alle de andre ting, vi laver over Real Trading. Så kom nu over og bliv medlem. Det er ikke så billigt. Prisen stiger efter nytår, så hvis du skal melde dig ind, så er det ved at være op over. Det var det, jeg ville sige. Ha' en rigtig god weekend. Pas på dine penge. Hej.